Nu skal vi så tæt igen, altså det med en til alle. Vi er jo samlet her i anledning af Emilies konfirmation, så må jeg lige se, om jeg kan finde på at sige noget begavet. Det er jo ikke sikkert. Jeg har tænkt lidt over, hvad der kunne bruges, og jeg kommer frem til følgende. Det kan godt være, at jeg rammer ind i en mur her, men nu gør jeg det alligevel. Lille Mille, nu hvor du er blevet konfirmeret og træder ind over tærsklen til de voksnes rækker, som man siger, så er tiden kommet, hvor du både må ryge, drikke, komme sent hjem efter klokken 24, spille høj musik på værelset, gå i seng, når du har lyst. Nu har jeg sagt det. Så må du tage diskussionen med din... Nå, nu har jeg sagt det i hvert fald. Hey YouTube, vi er landet, og vi vil tage nogle billeder af konfirmand. Vi er nået hen til kirken, tog nogle billeder der. Derudover er vi ved festivitas lokalet, og det var faktisk lidt lækker lyseblå Mustang. Så jeg håber, jeg får nogle gode billeder af den. Og derudover så har der været en takketale, og festen kører derinde. Det er sådan set det. Og den lille pige, hun bliver større. Det ser sådan ud, som det gør derinde, og vi har jo så også på nuværende tidspunkt højst sandsynligt set noget af. Det er det. Vi er en del samlet. Jamen så gå ind til de andre. Okay. Goddag, goddag, YouTuber. Velkommen til mit office, the Danish Broombath. Jeg ved ikke hvorfor. Pænk goddag. Det hele drejer sig sådan set om, at jeg skal i dag kigge på nogle ting. Mærkeligt nok, det gør vi jo alle sammen. Vi har en konfirmation. Vi har en konfirmand. Det er min niece, min søsters datter. Og det jeg gerne vil, det er, jeg vil gerne selv lave en gave til hende. Så det er sådan set det, jeg vil lave nu. Og du skal være så hjertens velkommen til at kigge ind, få lidt idéer. Det jeg gerne vil, det er, jeg er ude og investere i sådan nogle her. Og det er plastik, og det larmer. Og det gør det så ikke alle steder, kan jeg se. De koster åbenbart 30 kroner for 10, det er jo slet ikke klar over, at man kunne få sådan nogle så billige. Jeg troede faktisk, det var sådan nogle, man gik op på hospitalet og spurgte pænt efter dem, om de måske havde 5, de kunne undvære. Og det, jeg skal bruge, det er kun 5. Da det er en konfirmand, så skal hun jo have nogle penge. Og det er sådan set det gave, den går ud på. Det er at pakke de her penge ind på en pæn måde, på en speciel måde, på en anderledes måde, på en måde, man ikke måske har set før. Den her idé er faktisk så åbenbart taget fra et sted. Men jeg har så prøvet at bygge videre på den. For jeg synes faktisk, at idéen i sig selv var super god. Så der er 500 dask her. Det synes jeg er fair nok. Plus 30 kroner i sprøjter. Så 500 kroner. Og nu skal jeg se, hvad vi gør ved dem. Åh, det kan man sige. Den er åbenbart pakket ind på den måde. Det var faktisk lidt smart. Der er nogen, der har tænkt sig, om det er lavt, det her. Nemt og simpelt. Og en selvåbner. Det er her. Det er sgu gennemtænkt. Det var lidt fascinerende, faktisk. At der faktisk er folk, der sidder og tænker over, hvordan de pakker ting ind. Hvorimod sådan nogle ting, du køber i supermarkedet, det er ikke altid tænkt over, hvordan du pakker det ind. Du skal bruge kniv og saks og alt muligt, hvis du står og ikke har redskaberne. Hvad søren gør du så? Træls ting. Nå? Og hvad kalder man så det her? En økonomisk indsprøjtning. Og det synes jeg faktisk, det må smadre skæg. Der er ordspil og alt muligt i. Det synes jeg nemlig. Jeg synes faktisk, den er god. Så det her tænker jeg lige at gøre. Det tog jo så kun lige 3-4 minutter at lave det her 5 styks, eller 4 styks, fordi jeg laver vist en, mens jeg kiggede med jo. Så timelapet de 4. Super. Og så var der den her. Så nu skal vi til kreativ, skal vi. Ja, det skal vi, og vi har glædet os helt vildt til det. Og hold nu ned, hvor jeg glæder os helt vildt til det. Vi laver simpelthen lige en perleplade, som skal være baggrunden til de her økonomiske indsprøjtninger. Stjålet direkte fra det virkelige liv udenfor. Gadosh. Men ned med den her igen, så vi kan se hinanden. Sådan der. Og vi skal jo selvfølgelig bruge sådan nogle remedier til det pjat her. Og jeg tænker, skrift, sort, gadosh. Så ved jeg ikke lige helt med baggrund og kulør, men jeg tænker et lille YouTube-logo nede i hjørnet. Og jeg tænker lidt kulør som i baggrund på min egen kanals perleplade, jeg har lavet førhen. Dejlige kulør. De er jo ikke til at... Dem kan man nærmest ikke undvære. De er jo fantastisk farverige. Og så går de lige pop i øjnene på folk. Det er i hvert fald noget, man bemærker, det er helt sikkert. Så det, jeg vil kaste mig ud i nu, og det bliver bare fedt. Til den lille frøken, der eventuelt skulle kigge med. Stort tillykke med at komme over i de voksnes rækker. Nu er du blevet en stor pige. Men du er det nemt blevet en stor, høj, lang, du ved. Fantastisk. Time lap.
Sådan der, så fik jeg endelig skrevet det, jeg gerne vil have skrevet. Og spørgsmålet bare, hvordan vi skal have det til at stå farvemæssigt. Få det hele centreret på pladen, og ja, yeah, hurra for det. For ellers så går det lige i øjnene på sådan en botnak, som himself her. Jeg har selvfølgelig de farver, som jeg plejer at bruge på min brumbas, perleplader. Og dem har jeg selvfølgelig tænkt mig at bringe ind i den her også. Så det ligesom giver noget kulør, i stedet for det bare en hvid, kedelig baggrund. Men jeg kan ikke finde ud af, hvad der skal være hvad, og hvordan det skal være. Om det skal være sådan noget stribet noget, eller om det skal være noget, der går rundt om bogstaverne, eller hvad djævnes det skal være, eller det bare skal være dut. Det ved jeg ikke. Sådan gør jeg ikke noget med. Nå, det er batteriet, der går død her mig. Batteriet lige går død på den kamera. Men det gør heller ikke noget, der er ikke noget overhead lige i øjeblikket. Så det går nok, gammel jæs. Yeah. Min datter, hun lige kommet ind i billedet. Hvorfor er hun det? Det er fordi far, han sidder og tænker, han kommer godt nok noget kun bagefter ved alt det her pjatværk her. Fordi jeg sidder og udfolder nogle idéer ind i mit hoved omkring en ramme og nogle ting, jeg sagde, jeg kunne putte bagpå. Jeg har brug for noget hjælp, og så er det bare derudad. Fordi jeg sakker bagefter, det var det eneste, jeg fandt ud af, som jeg sad og tænkte mine tanker igennem. Videre, timelapse, yes. Godt, jeg er faktisk færdig med den her perleplade, og nu skal den bare stryges. Jeg skal lige have lavet noget over i værkstedet, som jeg håber på, at jeg kan få til at fungere. Men det kræver strygning først, og så tager vi den så derfra. Men jeg er meget spændt på at se på resultatet af den her, fordi den er faktisk inde i mit hoved, så det er faktisk genialt ud. Det er så et spørgsmål, om det gør det i det vilde vøl. Rød op, stryger, værksted. Hey YouTube! Der røg min kapsel lige deroppe. Sådan der, vi er kommet over i værkstedet, og vi skal til at kigge på den pind, jeg lige har fundet frem her. Den er fin, den pind. Den her, jeg tænkte mig, at jeg skal lave en lille form for ramme ud af, så jeg skal lige have den pudset, håndarbejde, sandpapir, sæt i gang. Sådan der. Jeg skal bare finde ud af, hvordan delen vi monterer det skidt. Den har nemlig ikke fået tænkt over endnu. Og så lidt alligevel. Jeg tror nok, jeg har et tyndt bord et eller andet sted. Jeg er ikke sikker. Fordi så vil jeg bruge noget stoltråd til at sætte dem fast med. Det ødelægger så bare lidt det hele. Men det vil endnu værre, hvis jeg bruger patentbånd, tænker jeg. Så er det fjollet. Jeg prøver at kigge på det i morgen tidlig. Det meste er det færdigt. Jeg får den ikke malet, som jeg gerne ville, desværre. Jeg vil gerne have lakeret den med det her, så den kommer til at ligne det, jeg har til at hænge ind på væggen. For det bliver faktisk lidt flot. Men igen, det gør så også, at hun selv kan lov at male den, hvis hun føler for det. Og hun giver den klat maling. Hvilken af dem her synes du, der er pænest? Hun kan hænge den op, men vi skal lige have sat en krog i heromme på bagsiden. Det løber ikke rigtigt der. Hvorfor er der noget, der ligger vipper frem og tilbage? Det skulle jo helst ikke. Det skulle gerne være under pres. For djævelens da. Altså. Krog. Ja. Der har vi lidt forskelligt. Et øje til et søm, et skrue, en krog. Find balancepunktet. Jok sådan ind i midten. Jo, jo. Jeg prøver vi. Vi smider lige i morgen. Så det er tidligere om morgenen tidlig. Bilen skal pakkes. Og det her, det skal færdiggøres. Der skal bades. Jeg har min datter. Så jeg tror, jeg vil til i putkassen. Tak for nu. Godmorgen YouTube, og velkommen til. Vi er stort set lige stået op, og stort set lige landet ud i værkstedet. Og jeg har de her ting her, jeg skal sætte fast i den her. Lad os åbne op og se, om skidtet det holder. Det er altid meget spændende at se om den slags.
Ja, selvfølgelig kom limen der igennem. Og den er ikke tør endnu. Så det er nok alt for tidligt at gøre det her. Jeg havde håbet på, at jeg kunne gøre det på en pæn måde, i form af at prikke et eller andet igennem. Og jeg havde håbet på, at jeg kunne finde et tyndere bord end det, jeg har her. Men det ikke lykkedes mig. Det er vel bare et eller andet sted at mosle på. Gaven skal snart være færdig. Det er ikke lige dagen i dag, hvor der skal komme for mange problemstillinger, og man skal have løst skidtet. Nu kører vi bare på. Barn stod op, dengang hun hørte larmen og sagde, godmorgen far, så sagde jeg, hey, next big, du put kassen med dig igen. For det herovre, hvis det begynder at drille, så ved jeg godt bare, så går jeg bare i sådan, irritation. Det er der ingen grund til, at det går over hende. Det er gildt, vi ikke lige. Find lige ud af tykkelsen på de her banditter her, der er derinde. Så er det bare bor igennem på hver sin side. Få noget stoltråd igennem rundt om, og så er det det. Nix vejder. Der skulle sådan set sig fast. Jeg havde tanker om lys rundt i rammen, men det bliver ikke til noget, for den er alt for lang. Det kunne godt have været hyggeligt. Ja, vi har haft det plastikvisir nedover foran. Det bliver heller ikke til noget. Der skulle der også være klistret en brumbas fast på. Lidt mere til den, jeg til at hænge dynge på min hoveddør. Det bliver heller ikke til noget. Jeg har ikke mere tid at give. Jeg skal selv have været i bad, og jeg skal have min datter stået op, og hun skal i bad. Og vi skal have pakket hendes taske, og hun skal være klar. Og jeg skal have pakket hele bilen til det foretag nede i Aarhus, hvor jeg skal ned og filme og gøre nogle forskellige ting og sager. Så det er væg, så det er noget fantastisk godt. Det her. Jeg tror simpelthen, at jeg går ind og tager en model ind, kører noget stoltråd igennem med det samme, og så binder vi den om på ryggen. Da-da. Okay, på bordmaskinen. Vi mangler en model. Da-da! Det bliver da meget godt. Vi har lavet en gave. Det har vi. Det er faktisk mig og min datter. Hovedsageligt så startede jeg det op, og så kunne jeg godt se, at jeg var i tidsnød, så jeg skulle have noget hjælp. Nu er klokken faktisk også ved at være der, hvor vi er i tidsnød med at komme afsted. Jeg er gået nødlet til mig, at jeg faktisk har nødlet over tid. Så lad os komme afsted ned til kirken. Vi kommer ikke ind i kirken, og vi kommer nok til at tage nogle billeder uden for kirken, så må vi se, hvor godt det går. Men vi er dem, der er smuttet nedover, og I kommer selvfølgelig med så meget af vejen, som det nu er muligt. Jeg ser, hvad gør jeg så ved min kapsel? Den? Men jeg er den i baglommen. Kapslen har lige været der. Jo, den er der. Den er der. Godt. Vi ses om ikke så lang tid igen. Nej, jeg kan trøje på. Du skal da gå til ballet i stedet for. Jamen, så får vi sgu prøve noget forskelligt. Det synes jeg er spændende. Jeg tog 32 kamera der. Det er godt, det der.
Og løbe ballade. Men jeg kan da godt lide det. Så er du på. Prøv at se, nu er du på. Hey, nu er du på. Fiste. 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 Nå. Min veninde fik også en album direkte i hovedet. Modstanderfotograf. Det er jo også EFS objektiv. Ja. Nå, vi tager lige og kører væk fra en til anden tegn. Du får lidt frit. Er vi stadigvæk på, eller hvad? Whoop. Kør bare derude, ja. Kom herover, så spørg. Tal til kameraet, far. Pænt goddag, Emilie. Det her er din kapæ, Raften fra Sjælland. Babs. Hoppeldag. Her vil jeg gerne spørge om noget. Ja, jeg vil spørge, hvem af jer to har en link? Det troede jeg faktisk også. Altså, du havde en 70-200, ikke? Så har jeg så, det er min max-lens. Men jeg har kigget på nogen, der tager billeder af rovfugle i øjeblikket. Er der rødne skur, de har jo fra 200-600. Ja, det er sådan nogle her. Der tager jeg med. Ja, lige præcis, ikke? Men jeg kan se, at de står ude. Vi bor jo oppe i Nordsjælland, oppe ved Nykøbing og Rørvig og sådan noget der. Og der er der nogle fuglereservater. Der er bestemte tidspunkter. Der flokkes de bare. Og så står de, og jeg siger det bare, jeg ved ikke hvor meget det er. Det er bare sådan nogen her, ikke? Også, ikke? Og det er på stativer, og så har de 3-4 forskellige omkring, og så skyder de rundt. Med målløsninger, der er 600 meter op. Ja, det er stort. Men det står på stativ, men det skal man jo. Ja, så kan man. Der skal du faktisk have linsen på stativ, stedet for kamera. Okay. Fordi ellers så gør de det kamera på et eller andet tidspunkt. Okay. Men jo, det er rigtigt. Vi har lige store. Ja, jamen ja. Det er AG, der sidder nede foran snakker. AG. Der. Lige der. Der. Totten der, det er AG. Og herovre, der sidder du. Lige der sidder du. Jamen, jeg styrer på det. Det skal jeg have. Hvad har vi ellers? Så har vi din mor og din far lige ved siden af. Skal vi se, om vi kan få lidt skarpt? Nej, hvad mener det? Er det papa, vi har der? Nej, det er Mange af dem er
Fundet! Problem løst. Kom lige bare her. Jeg har fundet dig. Jeg har dig, du står lige der. Du kan ikke godt se mig. Jeg kan snakke til dig, så har du også fundet mig. Jeg har fundet dig. Jeg er fri for krak og gubi. Det er mærkeligt. ID med hjem. Og så flyttede hun så bare langt væk derfra. Lad mig til det. Det er ham, der skriver pænt. Okay. Ja, det er faktisk lidt blæret. Skal I have mandsopdækning, når I går herfra? Eller skal jeg ringe til nogle rockere, der kan komme og rulle jer? Fedt. Ah, okay. Det er bare en tom æske. Det hører bra. Det er faktisk min. Hvem må du få det med? Det var nu ikke min. Det var nu ikke ja, gaffa, det er godt. Jeg ved ikke, har du sakse? Det har vi. Fordi så tager det lidt længere tid, det kan vi godt lide. Ellers så skal jeg lige have lidt mere nejlig sakse. Jeg regner lige med at få en traktion med på min egen. Jeg kan heller ikke arbejde. Jeg er med relativt. Jeg har en guitar, hvor så har jeg fået. Ej, hvor godt, Brian. Jeg har også noget som næste. Det var faktisk virkelig god rundt. Tak, hvor godt, Brian. Skal jeg lige med forbindeligt? Og vi skal lige have mor og far lidt tættere på, hvis det kan lade sig gøre. Kan det lade sig gøre? Nå, vi kom engang i gang, så starter vandfald herovre. Nå, ja, Emilie, dit far og jeg har begået en tale. Din far, der starter. Ja. Du sidder der, så sød og fin. Vi er næsten på restaurant med lys af resterien. Denne dag er så stor. Ah, det går fint, når man øver derhjemme. Nå, at du skal have et rim fra far og mor. Vi har rødder på begge sider af Jylland. Så hvis han bliver for vestjysk, skal jeg se, om jeg ordene drejer kan. Linda, du begynder sikkert at tude. Ja, det er så allerede i gang. Ja. Bare rolig, jeg har husket kludet. Sådan, den kan jeg så godt. Vi har oplevet alle sider af dig igennem 14 år. Også da du i børnehaven klippede dit eget pandehår. Vi har været i tænkeboks, din mor og jeg. For at vi kan finde minder, vi kan fortælle om dig. Lad os starte der, hvor livet begyndte. En fødsel, hvor du overhovedet ikke er der skyndte. Før du dagens lys ser. Gik der 72 timer med smerte og vejr. Men alt det var hurtigt glemt. Ja, din far synes i hvert fald ikke, det var så slemt. En dejlig, smuk og stille pige var du. Og sov mange timer om natten, du kunne. Der skete ikke meget det første år. Nej, du kunne spise, sove og gro noget hår. Men så tog det lige pludselig fart. Du kunne gå og snakke meget og klart. Skål. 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 Skål.
Jeg vil gerne sige til Mettes familie, at jeg bare spiller revy og alt muligt. Der hylder jeg altså ikke. Det går ikke rigtig. Nå! Vi fandt hurtigt ud af, at du var sgu klog. Og havde næsten ingen fejl i dit sprog. Der er dog nogle få vendinger, vi tydeligvis mindes. Som ikke i den danske ordbog findes. Der er et sted, hvor børnene ikke har mad, med, mad og vand med. Buganda hedder det der arme land. Bedste far bliver til bigefar, og din kære fætter Niklas. Måtte vi i mange år kende under navnet Gigas. Æderkopperne måtte også lige stoppe op. Da de i nogle få år gik under rasen T-top. Og tøjet måtte også kaldes nye ting. Jeg tror, du var den eneste Harlev, der gik i body stoiking. Vi hørte indram i natten. Og vi lærte, at man ikke må skære, kun smøre katten. En overgang var ønsket en parfume flakon. Og livretten var pizza med stinke og pakon. Årene er fløjet afsted. Ja, vi kan næsten ikke følge med. Børnehave efterfulgt af skole og aktiviteter. Blandt andet håndbold med veninderne samt Jakob og Peter. Hip-hop var også et hit en overgang. Du hoppede rundt og dansede og sang. For fitness, dit hjerte også brænder. Og du er flexible fra dine store tæer til hænder. Fitness er vist de store kald. Og det er også på grund af det, du har truffet dit efterskolevalg. Skål. Jeg skal lige sige, det er Linda, der har sat det her sammen med alle de der pauser i. Jeg vidste, jeg havde brug for det. Nå. Det skulle ikke gå helt, som vi troede. Og for 4 år siden, vi ikke længere sammen boede. Pludselig var det slut med at være ene barn. For far fandt Mette med det flotte garn. Og med hende kom Benjamin og Lulle. Det mente jeg åbenbart, at jeg overgår skulle. 4 børn, Linda. Hold op, hvor det går. Ja, men Dennis kan desværre ikke prale af sit hår. Det kan man derimod at sige til børn. Emilie holder af dem alle. Det gør hun. Både af Rikke, Mette, Elias og ham, vi kalder Balle. Du klarer det godt i dine nye familiekonstellationer. Og jeg elsker de alle relationer. Du har et stort netværk af folk, som du kender. Og en kæmpe gruppe veninder og venner. Du er en smuk pige, der klarer dig rigtig flot. Og vi er ikke i tvivl om, at det nok skal gå dig godt. Vi synes, det går lige hurtigt nok de sidste 14 år. Det er slut med, at vi må bestemme over tøj og hår. Fra pingo i bilen til YouTube på patten. Og en teenager, der er vågen til langt ud på natten. Tømning af opvaskemaskine magter du ikke. Og i ren træthed vil du i stedet for et kys hellere på mig slikke. Af hvad? Nå! At være teenager er ikke nemt. Men vi synes, du gør det godt. Det er ikke så slemt. Skål. Skål. Jeg vil godt sige til mit forsvar, at det var fordi, at jeg skulle kysse hende på vel om morgenen, og så kom jeg til at slikke hende på kinden i stedet for, fordi jeg var træt. Det var bare lækker. Hun stod og skulle slikke sådan en stavblender, og hun var smoothie, og så siger jeg farvel. Nå. Tilbage til i dag, som du har glædet dig til. Og som du forhåbentlig altid husker vel. En dag, som har krævet meget. Og hvor jeg med ordet konfisilla har leget. Vi har talt meget om gæster, fest, kjole og hår. Du har næsten ikke tænkt på andet de sidste 2 år. Så har vi vist ikke mere at sige. Udover tak, fordi vi kommer og fejrer vores pige. Så må I gerne tage jeres glas, rejse jer op og gøre klar. Til at vi skal skåle og råbe. Emilie, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skal vi have det bedste af havets hus, eller hvad? Det bedste lyder noget. Ej, ikke det. Hun skal leve, hun skal leve højt. Hurra! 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 Hurra, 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 hun skal leve, hun skal leve, hun skal leve, højt hurra. Skål! Tak alle sammen.
anledning af Emilies konfirmation, så må jeg lige se, om jeg kan finde på at sige noget begavet. Det er jo ikke sikkert. Jeg har tænkt lidt over, hvad der kunne bruges, og jeg kommer frem til følgende. Og det kan godt være, at jeg rammer ind i en mur her, men nu gør jeg det alligevel. Lille Mille, nu hvor du er blevet konfirmeret og træder ind over tærsklen til de voksnes rækker, som man siger, så er tiden kommet, hvor du både må ryge, drikke, komme sent hjem efter klokken 24, spille høj musik på værelset og gå i seng, når du har lyst. Nu har jeg sagt det. Så må du tage diskussionen med din... Nå, nu har jeg sagt det i hvert fald. Nå. 14 år og aldrig kysset. Mere end en af gangen. Nå. Første gang, jeg stiftede bekendtskab med Emilie, det var en telefonopringning fra hans mor. Jeg førte automobil fra Kalundborg mod København. Jeg var omkring Jyderup, da telefonen den ringede. Og Linde, hun siger til mig, far, har du det godt? Det kunne jeg så bekræfte, jeg havde det ganske glimrende. Far, sidder du ned? Ja, det gør jeg. Det kunne jeg også bekræfte. Jeg har følgende, at jeg vil bekræfte og offentliggøre. Nej, min lille pige. Hvad så? Far, du skal være morfar. Derefter så blev jeg lidt tavs. Hallo, Linda. Eller hallo, spørger Linda. Er du der? Ja, jeg fik selvfølgelig fremstammen. Det er jeg da. Men jeg var godt nok også lidt i chok, fordi det er så første gang, jeg officielt kunne tituleres morfar. Jeg har hørt mange morfar og mormøder, og hvor dejligt det er. Men nu var det lige pludselig mig, der var ham med etiketten, den gamle morfar, på maven eller på ryggen. Der lige pludselig det kom lige pludselig forbløffende tæt på. Det har jo altid været de andre, eller naboerne. Jeg fik umiddelbart bragt bilen til standsning og steg ud af bilen, løb 100 meter frem, 100 meter tilbage, satte mig ind i bilen og siger, yes, mand, nu er du på banen. Så. Jeg har så efterfølgende lavet lidt om på begrebet morfar, fordi når det har været igennem min ordknusemaskine, så har vi så fundet ud af, at det passer meget godt, at det er moraften. Er vi enige om det? Ja. Så. Imponeret, det blev jeg så, at Mille var over at besøge os sammen med sine forældre. Vi bor jo på Vestjylland oppe ved Odden, oppe i Nykøbing. Og hun var her cirka været 2 år gammel. Og så Mille, så kommer hun ind til mor. Så siger hun, mor, jeg godt have sutten, jeg er træt, jeg skal i seng. Mor, efter så fik hun udleveret sutten. Så gik hun op på første sal og lagde sig i den opredede seng og sov til den lyse morgen. Nu har vi andre børnebørn også. Det vi sgu aldrig prøvet med dem. Så det var vi altså lidt imponeret over. Nå. Så skulle du i børnehave. Det gik jo meget fint. Indtil den dag, hvor du fortæller. AG og moraffen, de kommer altså og henter mig i aften. Det forstod mors kollegaer så ikke helt. Hvem kommer og henter dig? Ja, det gør moraffen og AG. Så måtte, Linda så træde til stede, fordi hun jo var ansat der, eller træde til. Og så sige, jamen det er sådan gudsende sted, mor, og så er mor for andre, der går mig. Og så var de da først forvirret. Så jeg ved ikke, om du fik det forklaret til din kollega, men... Nå, okay. Så har vi også en anden episode fra børnehaven, hvor du en dag skulle op og handle med børnehaven. At du har hørt, at de skulle op og handle op i Netto. Og straks udbryder du. Nå, skal vi i Hæslige Netto? Hæslige Netto? Nej, hvad søren skal vi da derop for? Jo, fordi du skulle i Netto. Hæslige Netto, det siger moraften. Den er hæslig. Og så måtte Linda endnu en gang meget pædagogisk træde til at sige, jamen det er fordi, den gudsne og moraften, de bor i Nykøbing. Og der er der rigtig mange sommerturister. Og hvad hedder det? Og københavnerne, de flokkes omkring, Netto. Og... derfor har jeg så kaldt den hæslige Netto, fordi der aldrig varer. Der er en kæmpe kø, og den er meget snasket. Så derfor. Hvad? Og så en fyldt med københavner, ja. Så. Du er jo glad for at komme og besøge os uden dine forældre. Det nyder Anna G. og mig rigtig meget. Mange gange så sidder du i telefonen, med telefonen i hånden, og ser tv ind i den bagerste stue, og rigtig meget YouTube, ja. De 2 gamle, de er sådan set lidt nervøse. Ah, keder hun sig nu hende? Mille derinde, ikke også? Ikke? Man springer ind og siger, hvad? Åh, keder du dig? Skal vi lave noget? Moraften?
AG, jeg slapper rigtig, rigtig meget af. Jeg nyder det. Ja, ja, det er godt med dig. Men vi har jo bare at stole på dig. Når du siger, du nyder det, du slapper af, så satser vi på det, det du gør. Men sådan er det ikke lige med energi. Jamen, nu er barnebarnet, og vi kan ikke have, hun sidder bare derinde og keder sig. Det mener vi, hun gør, siger hun. Ja. Så jeg har arrangeret en tur ud til eksperimentariet ude i Tuborg Havn. En dejlig dag. Ganske, ganske dejlig. Sidst, da jeg besøgte eksperimentariet, der var de der aktiviteter, de var sådan lidt mere analog-agtige. I dag er de så lidt mere interaktive med indtastning på iPad og alle de her ting, jeg sagde, for at man kan deltage i konkurrencer. Og der var jeg så, må jeg sige, der var jeg så meget, meget glad for, at vi havde Mille med, for det klarede hun bare fuldstændig til. Jeg skulle slet ikke tænke på noget som helst. Jeg bare lader lige mig gøre det her, det skal jeg nok gøre. Så. Og en dejlig dag, den endte jo så med, at NRG og dig, I skulle så på sådan en fancy café med kolde og varme drikke og friskpresset frugtjuice og tærter, jeg skal komme efter. Det var dyrt, det var hyggeligt. Men du styrede det alligevel med hård hånd. Og det var NG, der betalte. Så har vi jo så det her med, at du går under betegnelsen familiens mest velklædte barnebarn. Og det ved du jo godt, hvad det betyder. Jeg ved ikke, om mange andre ved, hvad det betyder, men det betyder jo, at hun er rigtig flot bærer af den hvide trøje. AGF's trøje selvfølgelig. Og jeg ser jo også, at du har hvidt tøj på i dag, så det passer perfekt, det her. Den har du på, når vi er ude at se GF-kampe. Så hygger vi os. Det er en tradition. Når det falder sammen med, at jeg kan komme til Jylland, og så videre, så skal vi ud på CS Park. Råber, skriger, synger de forskellige slagsange, og udtrykker stor forundring over dommerens handling, som to tosser, når de har scoret. Bagefter så vi går hjem og føler os helt normale, som vi nu kan blive. Og som jeg sagde før, du er jo velklædt med hvid kjole i dag. Passer perfekt. Talen op på hvidt papir. Så. Nu står du så her ved en skillevej i livet. Ah, det kan godt være, at den kommer lidt senere, men nu er du så blevet konfirmeret. Der skal træffes nogle beslutninger, og hvis du kommer i tvivl, så ved du selvfølgelig, at energi og moraften står altid åben. Selvom vi er nogle gamle, forstokkede hoveder med nogle forstokkede holdninger og så kan det sgu godt være, at et råd, det kan bruges alligevel. Du er i hvert fald altid velkommen, fordi vi har det, vi kalder livserfaring. Det lyder lidt bedre, end at sige, at man er over 60. Jeg vil afslutte det her lille tale for Emilie med lidt termer fra din egen overgang og talemåde. What the fuck? Mand, du har jo humor. Du er hurtig i replikken. Oh my god. Ej, det går til tider at være lidt spicy. Men det er fordi, du er så young. Bevar den, så kommer du langt i livet. Husk, man kan sige utrolig meget med et smil. Og skulle vi så ikke rejse os, og så ringe og udråbe et trefoldigt leve for Emilie, her på hendes konfirmation. Emilie, hun længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange! Hurra! Og ikke noget fra Vestkysten. Skål! Tusind tak, fordi jeg så kan komme i dag, og det betyder rigtig meget for mig. Jeg vil bare sige tusind tak for alle de fine gaver. Det er virkelig overvældende. Og jeg er virkelig glad for hver dag. Og selvfølgelig vil jeg takke mor og far for festen, og Dennis og Mette for at hjælpe til. Og så vil jeg sige tak til alle jer, der har hjulpet og passet på mig igennem hele livet, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Jeg takker for alle de gode minder, jeg har med hver en af jer, og jeg håber, at der skal være en masse flere fremtiden. Jeg er så taknemmelig og glad for at kende jer alle sammen og din frivillige familie. Jeg elsker, at vi alle sammen kan joke og have det sjovt og hygge os sammen, og det er ikke altid behøver at være så seriøst. Jeg elsker, at vores familie ikke altid er som alle andre, og at alle skal løbe ud på hver sin måde. Og selvfølgelig elsker jeg hver en af jeres åndssvage, skøre, fantastiske og sjove personligheder. Tusind tak for, at I gad lytte til min lille tale, og jeg elsker jer sammen. Nå. Nå.
Godt, Jacob!